Hej med dig, og rigtig hjertelig velkommen tilbage til Sybloggen. Det har været længe siden, og jeg har haft en lang pause herfra. Men nu er jeg tilbage igen. Og det har jeg sagt før, det ved jeg godt. Men nogle gange så kommer tingene i vejen, og nye udfordringer kommer op, og nye idéer. Så jeg har været på en længere udviklingsrejse siden sidst, og jeg har startet flere andre kanaler op også. Så jeg har haft rigtig travlt med andre ting. Men nu er jeg tilbage, og jeg har planer om, nu må jeg hellere lade være med at love alt for meget, men jeg har meget store planer for at virkelig komme godt i gang med den her kanal igen. Den er jo vokset en del siden jeg var her sidst. Og det er dejligt at se, at der er så mange, der er kommet her forbi og har lyst til at sy med mig og abonnere på min kanal her. Det er jeg virkelig glad for. Så, men i dag, der skal vi faktisk ikke sy. Der skal vi bare sidde og hyggesnakke og snakke om syning. Og så vil jeg vise alle de syprojekter frem, som jeg har syet her på det sidste. Jeg har jo syet rigtig meget siden, at vi så hinanden sidst. Så jeg vil bare vise jer det, som jeg har lavet her for nyligt. Jeg står nemlig og skal til at flytte den 1. marts, så allerede om en uges tid, lidt over en uge, skal jeg flytte. Så jeg har haft rigtig travlt med at sy ting til min nye lejlighed. Og puder har jeg syet rigtig meget af, og ja, opbevaring, diverse ting. Så det vil jeg vise jer i dag. Og jeg tager lige en lille slurk af min te, inden vi går i gang. Ja. Så ja, jeg var ude jeg sad hjemme på nettet og kiggede efter noget flot stof til nogle puder til min sofa. Jeg har sådan en blush farvet lyserød sofa. Ja, varm lyserød sofa. Så jeg har let efter noget stof, der ville matche godt til det. Og så fandt jeg så det her William Morris stof, som er blevet så populært. Det har faktisk nøjagtigt den farve i sig, de her blomster, som min sofa. Og jeg vil også rigtig gerne tage med ind i min nye lejlighed, når jeg kommer så langt og får den indrettet, og vise jer, hvordan jeg bruger min hjemmeside ting i min lejlighed og i min indretning. Så jeg har syet sådan 2 af de her puder i noget dejligt, kraftigt, William Morris kalder de det, men der står godt nok, det er ikke originalt, men det er det samme smukke mønster her. Og det stof her, det købte jeg på Stof 2000's hjemmeside. Og det var ikke ret dyrt faktisk, overhovedet ikke. Så jeg købte 1 meter og fik rigtig meget ud af den her 1 meter stof. Blandt andet 2 puder. Jeg brugte kun en halv meter her. Altså en halv gange en halv meter til 1 pude, fordi på bagsiden, der har jeg valgt at bruge noget andet stof. Det er noget velour, som jeg har haft i lang tid. Det er noget, jeg havde liggende fra tidligere projekter, og jeg synes, det giver en flot effekt, når man har et andet stykke stof på bagsiden. Og så har jeg en lækker Anneduns pude indeni fra IKEA faktisk. Det er fjerder, tror jeg de hedder. De der dunpuder fra IKEA. Det er de billigste, du kan få. Men de er stadigvæk rigtig gode, synes jeg. Og jeg har et lille tip til dig i forhold til, når du laver puder, hvis du har lyst til at komme i gang med det. At jeg klipper stoffet simpelthen bare, jeg laver ikke sømrum, når jeg laver puder. Jeg klipper bare stoffet en halv gange en halv meter til en pude, der måler en halv gange en halv meter. Fordi så får den en lidt mere struttende
struttende form. Den er ikke så sammenfalden. Så ja, og jeg er så vild med det her stof, at jeg faktisk overvejer at købe noget mere og klippe det ud i nogle små stykker og hænge på væggen i rammer, i stedet for de der William Morris plakater, som man kan købe. Så kunne man jo bare gøre det. Det er jo billigere, faktisk. Og det har jo den her flotte lærredsagtige kvalitet også. Det kunne være super flot. Og det kunne man jo gøre med flere forskellige af mønstrene. Hvis man har nogle rester også, hvis man for eksempel syr puderne og ikke bruger alt stoffet, så kunne man jo klippe nogle af resterne ud til at hænge op som billeder. Så det var også en lille idé, jeg fik der. Så ja, så ud af den meter stof, der fik jeg altså 2 flotte matchende puder her. Og så fik jeg også lyst til at lave en tote bag her, eller indkøbsnet, hvad du nu vil kalde det. Jeg synes simpelthen, at det kunne være så flot i det her stof også. Den er bare lavet i et lag, den her, så den ikke fylder alt for meget nede i tasken, når man skal ud og handle. Og det er virkelig et nemt projekt, det her, som jeg også meget gerne vil vise, hvordan man laver en af dagene her på kanalen. Jeg får lidt bedre faciliteter til at lave mine sygevideoer, når jeg flytter ind det nye sted, så det glæder jeg mig rigtig meget til. Så der er så sød hanke i, hvor enderne er gemt under den foldede kant her. Og så har jeg simpelthen bare overlukket herinde indvendigt og syet en syning også for at gøre den ekstra stærk. Og så har jeg også lavet bund i en firkantet bund i bunden her. Og den har jeg også bare overlukket. Det er ikke noget fancy, der er ikke så meget i det. Man kunne også vælge at lave franske sømme. Det har jeg faktisk gjort i en anden taske, for at gøre den mere fin indvendigt også, og mere sådan, også lidt stærkere i virkeligheden. Men det her, det kan man også sagtens slippe afsted med, vil jeg mene. Så ja, jeg blev simpelthen så tosset med at lave de her tote bags, at jeg faktisk lavede 4 stykker. Ikke af det samme stof, for det havde jeg kun en meter af, men jeg købte lidt forskelligt af det her William Morris stof til puder, og så blev der også lidt til overs til nogle tasker. Så for at det ikke skal være løgn, så var der også en lille rest mere til overs af det her stof. Så her i går, der lavede jeg sådan et fint lille penalhus eller toilettaske, hvad man nu kunne tænke sig at bruge til. Sådan en lille boksformet en her. Og jeg har en tutorial her på kanalen, hvor jeg laver den her, som jeg har haft i mange år. Det var vist tilbage i 2000, jeg lavede den. Og den har jeg brugt til min hæklenåle og sådan forskellige dimseting til håndarbejde, primært til hækling og strik og sådan nogle ting. Og så tænkte jeg, at den er egentlig lidt slatten og kedelig, og det var lidt, det var faktisk før jeg opdagede det her fantastiske quiltemateriale, der hedder Styleville. Det kalder man det i Danmark. Jeg tror, det hedder noget andet på engelsk egentlig. Det er sådan noget, et skumlag, som man kan putte ind i quiltningen, og bruge til quiltning, og det giver sådan en rigtig fast og god form. Og det egner sig jo utrolig godt til både toilettasker og små penalhuse, eller hvad man nu kan kalde det her. Men altså den tutorial, jeg har på det her, det er det samme princip,
jeg bruger til at lave den her. Den eneste forskel, det er jo så, at jeg har quiltet den her, hvilket jeg ikke gjorde med den anden. Men vi kan sagtens lave nogle flere tutorials med quiltning også. Det kunne jeg godt tænke mig. Jeg er ikke vant til at snakke så meget så hurtigt. Jeg skal lige have luft også. Og lidt te. Godt. Ja. Så jeg fik simpelthen brugt hver 1 centimeter af det her stof. Jeg ville ikke lade en lille stump gå til spilde, fordi jeg synes, det var så smukt. Så jeg brugte det, men der var så ikke stof nok til de her små hanke i hver ende her. Så dem klippede jeg af noget andet stof, som også er William Morris, og man kan faktisk stort set ikke se, at der er en forskel. Og hvis man kan, så er det egentlig bare en charme i sig selv, synes jeg. Og her indvendigt, der har jeg så noget fint blåt for, som faktisk matcher fuldstændigt til den blå farve her i yderstoffet. Og det her stof, det er sådan noget kraftigt møbel, eller det er sådan kraftigt bomuldstof, også fra Stof og Stil, eller Selfmade hedder det nu. Og det er også der, jeg har købt lynlås og Styleville. Ja, der finder man mange gode ting, som er ret billige i forhold til andre steder, synes jeg. Så der kommer jeg en del. Og de her lynlåse, som jeg har brugt, det er sådan nogle, som man godt kan sy henover. I hvert fald med min maskine. Husk at bruge en kraftig nål, ellers kan den godt knække. Og ja, det er jo nogle tykke lag i et generelt set, som jeg har skulle igennem med den her toilettaske. Jeg har brugt kraftig stof over det hele, og det tykke Styleville. Så det er vigtigt at have en god, stærk maskine og en god, stærk nål, som kan klare det der. Og som kan sy hen over lynlås og så videre, hvis man ikke lige har en, der passer til den præcise størrelse. Ja, så det var hele 4 ting, jeg fik ud af 1 meter stof. Ja, så jeg vil også vise jer nogle af de andre puder, jeg fik syet. Og net, jeg fik syet. Først kan jeg jo lige vise jer også et meget smukt indkøbsnet her i også William Morris stof. De har det jeg købte det her også, sammen med det andet på Stof og Stils hjemmeside. Og jeg tror også, man kan få det faktisk i Selfmade, hvis det er det samme. Det er også noget rigtig godt, kraftigt læderstof, som passer perfekt til tote bags og til puder. Og den er jo bare lavet ligesom den anden. Det her stof var jeg lidt usikker på, om det ville passe ind i mit hjem, selvom jeg rigtig godt kan lide det. Så jeg købte kun en halv meter af det her. Det var planen, at jeg ville have lavet to puder eller en pude af det. Men så blev jeg i tvivl, og så tænkte jeg laver en tote bag i stedet for. For det tror jeg faktisk, så kan jeg altid købe det igen, hvis jeg ombestemmer mig. Men i hvert fald synes jeg, det blev en super, super fin lille tote bag her. Indkøbsnet, og dem kan man jo aldrig få nok af. Så det er også gode at have bare som dekoration, have dem hængende. Jeg bruger dem også til mine større sådan strikkeprojekter, hækleprojekter, større tæpper og sådan noget til at opbevare mine projekter i, fordi at jeg godt lide sådan at arbejde på forskellige projekter flere forskellige gange. Og så er det jo rart lige at kunne gemme dem væk på en dekorativ måde. Så ja, og her er så en af de andre. Det var faktisk den første tote bag, jeg lavede i det her stof. Det er også William Morris inspireret, kalder de det. Så det er jo nok ikke originalt, men det er i hvert fald ligner hans design så rigtig meget. Ja. Og den her, der lavede jeg så. Nej, det var ikke den. Det var en anden ny. Okay. Den har jeg lavet på samme måde som de andre med
har overlokket og syet hanke i og så videre. Og den behøver ikke være super stærk nok, bare til garn og noget strikkeprojekter. Jeg er i gang med en større trøje i det her garn. Ja. Jeg ved ikke, om I ved det, men jeg har jo også en hæklekanal her på YouTube. Og det er også den, jeg har haft travlt med mest. Det er min hovedkanal, og der hvor min hovedindtægt der kommer fra. Så den giver jeg lidt mere kærlighed end den her, har jeg gjort i hvert fald. Og samtidig så har jeg også startet et par andre eventyr op, fordi at nogle gange så får jeg bare nogle idéer, som jeg er nødt til at føre ud i livet og se, hvad de kan blive til. De fleste af mine kanaler er på engelsk, men jeg har også en dansk hæklekanal, og jeg har endda startet en strikkekanal også, men det blev ikke til så meget, fordi der var andre ting, der ligesom var mere spændende. Og både have en hæklekanal og en strikkekanal, det var ligesom lidt meget for mig. Så strik, det er mere i min fritid, at jeg laver det. Jeg er dog begyndt at lave sådan nogle strikkepodcasts også. Jeg kan lige linke til dem hernede i beskrivelsen, hvis det skulle have nogen interesse. Ja, så de er super gode til store kreaprojekter og opbevare dem i. Eller også have et par stykker i din taske til, når du er ude at handle og sådan nogle ting. Ja, og sådan, det vil jeg lige vise. Den første, jeg lavede, det var så denne her. Den er lidt ekstra stor. Jeg ved ikke, de må have sendt mig lidt for meget stof. Jeg foldede bare det stof. Jeg bestilte 1,5 meter. Foldede det sådan midt over næsten, eller sådan deromkring. Og så brugte jeg alt stoffet til at lave den her. Jeg foldede det ikke helt i midten, fordi resten brugte jeg jo så til hankene. Den her, den gjorde jeg så lidt mere ud af. Der lavede jeg så de franske sømme her, hvor at jeg har gemt syningen inde i syningen. Ja, jeg kan lave en lidt bedre tutorial på franske sømme, hvis det skulle have interesse. Det kunne jeg godt. Det er meget nemt at lave, faktisk. Jeg viser det i den video her, hvor jeg laver det her penalhus. Det er sådan lidt kort. Jeg har også lavet franske sømme i den her, hvor altså at man ligesom gemmer sammensyningen af hjørnerne her inde i en anden søm, i en ekstra søm. Ja, så det er virkelig nemt og en virkelig god måde at gøre det pænt og ekstra stærkt, det man laver. Så det gør jeg en del, det der. Ja. Og her har jeg så, i den her pose har jeg så noget garn til et andet projekt, som jeg skal i gang med. Jeg skal i gang med at lave det her garn. Jeg skal i gang med April Cardigan, som jeg aldrig har lavet før, men den håber jeg virkelig bliver god. Så ja, men det er jo ikke strikkekanal det her, så lad os bare springe videre til det næste. Så vil jeg vise jer nogle af de andre puder, som jeg har syet. Og der kommer nok mange flere puder til, fordi jeg har mange idéer. Og jeg kan godt lide både runde puder, pøllepuder og firkantede puder. Og ja, jeg kan godt lide at mixe forskellige mønstre og former og farver. Og det er sjovt og hyggeligt. Jeg synes tekstiler i hjemmet med mønstre og strukturer forskellige slags, det giver en masse hygge. Og det er en måde at hurtigt og nemt gøre et nyt hjem hyggeligt på, og dekorativt på, synes jeg i hvert fald. Så jeg var jo ikke helt sikker på, om jeg var vild med det her stof egentlig, da jeg fik det hjem. Det er jo det, når man køber stof på nettet, så
så kan det godt skuffe nogle gange lidt. Men det kan være, at de her kan bruges på altanen eller noget. Man kan aldrig få nok puder, altså det er sådan set fint nok. Og jeg har lavet sådan en skjult overlappet lynlås her, som I kan se, og den er simpelthen helt skjult. Det var også en idé til noget, jeg kunne vise jer en dag her på kanalen, hvordan man laver sådan en overlappet skjult lynlås. Jeg synes selv, det er en meget smuk måde at lave lynlås på. Og det bruger jeg som regel altid den her metode, når jeg laver puder. Især dem her, hvor der er 2 forskellige stykker stof. Hvis det var i samme stof, så vil jeg nok bare lave den i bunden, og så vil den så kunne vendes og bruges på begge sider. Hvis den ene skulle blive beskidt, så kan man vende den om. Jeg har så igen brugt det her blå, kraftige bomuldstof fra Selfmade. Det er en af de sådan stoffer, jeg som regel tit køber, og som jeg så faktisk bruger til rigtig mange forskellige ting. Både som for og som bagbeklædning. Her. Det er et super slidstærkt og godt og lækkert stof, synes jeg. Så ja. Så må vi se, hvor i mit hjem de her de ender med at ligge eller pynt. Jeg har lavet 2 igen af dem her. Så af det stykke stof der fik jeg så en tote bag og 2 puder ud af det. Og det var så det. Ja, og så lavede jeg jo selvfølgelig de her små hanke her. Også ud af noget af det her stof. Det er det samme stof der, som jeg har brugt der. Ja. Så de er fine til altanen eller gangen eller et eller andet. Ikke? Jeg tror ikke, de skal være i min stue. Men måske i mit soveværelse. Det kan også, indtil jeg får syet noget bedre til mit soveværelse, så kan det også være. Fordi der skal mange puder til endnu. Nu er det hele blevet lidt grønt. Det hele er meget grønt her. For den farve passer godt til min sofa, så det var bare de farver, jeg valgte, da jeg handlede på nettet. Men nu kan jeg godt se, der skal nogle flere forskellige farver til. Så jeg kommer nok til at skulle i Selfmade igen her i weekenden. Og køber lidt forskelligt stof i nogle flere farver, som matcher. Jeg kan godt lide de der rolige farver. Og blomster og fugle, som I kan se. Det er altid dekorativt. Så jeg havde faktisk i forvejen på mit lager havde jeg det her Liberty stof, som I måske genkender fra tidligere projekter som det her. Der lavede jeg også lige et par puder af det. Det havde jeg jo liggende, og jeg havde også det her grønne stof liggende, så det passer jo fint som bagbeklædning på det. Og det er så 2 40x60 puder her, som jeg egentlig tænkte kunne bruges til min seng. Det kan også være, at de havner i sofaen. Det ved jeg ikke endnu. Men jeg tænker, så længe jeg laver noget, der matcher i farverne, så kan de bruges hvor som helst jo. Så ja. Og det er også sådan en overlappet lynlås, jeg har lavet her på bagsiden, som jeg synes, det er pænt, ikke? Og det er velour igen, også velour fra Selfmade. Ja. De har en masse af det her møbelvelourstof til billige penge for velour, fordi velour er jo ret dyrt som regel. Men det har jeg virkelig brugt meget, og de har det i en bred vifte af nogle smukke, sådan støvede farver, som den her støvede grøn, som jeg synes er meget smuk, og jeg har også noget i sådan en støvet rosa, som jeg godt kunne tænke mig at lave nogle puder i også. Måske nogle runde puder.
af et eller andet spændende design måske. Jeg har også tænkt mig at hækle et par puder. Så ja. Jeg har i sin tid lært at sy puder på professionel vis, fordi jeg har engang for mange år siden været i praktik hos Broderi Moderne i Aarhus, hvor jeg havde den opgave at sy puder ud af folks broderier, som de kom ind med, og gerne ville have monteret til puder. Så det var der, jeg allerførst lærte at sy puder. Så ja, det er de dygtige til derinde. Det kan jeg godt anbefale, hvis det er. Du ikke selv syr, men det gør du sikkert jo. Ja, det skal jeg nok lære jer, hvordan man gør en dag. Nu skal jeg jo også lige på plads i min nye lejlighed og så videre, men jeg vil rigtig gerne tage med på den oplevelse og den udvikling. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Så ja, der var 2 af de her også. Jeg synes altid, det er vigtigt at lave 2 puder, der er ens, så det bringer noget harmoni ind i rummet, når der i det mindste er to puder, der passer sammen. Så synes jeg, det giver en god balance og harmoni, så er der ikke noget, der ser forkert ud. Så det synes jeg har erfaring med. Og i øvrigt så kan man jo også som regel godt få 2 puder på langs af et stykke stof, der måler sådan typisk 140 eller 136. Der kan man godt få 2 pudelag i hvert fald på langs. Så man behøver egentlig til sådan en pude her, der behøver du faktisk kun at købe en halv meter eller 40 cm stof. Og så kan du tage noget andet til bagbeklædning, noget andet stof, Liberty stof, som jeg har brugt her. Det er utrolig lækkert og blødt og dejligt stof, men det er jo ret dyrt. Så du kan slippe afsted med bare at købe en halv meter for eksempel, og få 2 puder ud af det, og så købe noget billigere stof til bagbeklædning. Det er sådan, jeg gør, og jeg synes faktisk, at det bliver pænere og mere interessant design med 2 farver. Ja. Og når du så køber sådan et stykke stof, så er der jo også som regel en lille rest til overs, som du så kan lave et lille, for eksempel hårbånd, eller en lille punkt, et lille penalhus. For mig der er det rigtig vigtigt, når jeg køber sådan et rigtig lækkert stykke stof, at jeg så bruger hver en stump af det simpelthen. Man kan jo lave de mindste små projekter, som en nøglering, eller hvis det kun er en meget lille stump, altså en lille iPod-holder eller noget. Der er så mange gode idéer, hvis man virkelig søger efter dem. Jeg går meget selv på Pinterest og finder mine idéer. Så der er ikke noget, der går til spilde, i hvert fald når jeg køber sådan et dyrt stykke stof. Helt sikkert. Ja, og jeg ved ikke, om I kan huske min tutorial på det her hårbånd. Det er faktisk nøjagtigt det her, jeg laver i videoen, som jeg har på i dag. Men siden da, der har jeg lavet mange flere af Liberty stof også. Så det er både, der er alle mulige forskellige designs af Liberty. Og her, altså der, og jeg har endnu flere end dem her. Det er så nærmest lidt vanedannende at lave de her meget nemme hårbånd. Det tager altså stort set ingen tid at lave. Det er så sjovt at lave dem, og det er meget nemt, og det er hurtigt. Så man kunne sagtens lave en lille sådan produktion til et eller andet marked eller noget, hvis man havde lyst til det. Der går jo heller ikke ret meget stof til. Så ja, jeg er vild med det her, og jeg bruger dem rigtig meget faktisk.
Så den må du meget gerne se her. Den har jeg en god tutorial på, hvis jeg skal sige det selv. Ja, så, og den her har I jo set før. Så jeg har også lavet nogle toilettasker her på det sidste. Det var faktisk til mine niecer, som ønskede sig toilettasker. De skal så have dem meget snart, så de skal sendes afsted. Og den ene, den har jeg så også quiltet med Styleville. Og brugt en lysrød lynlås. Og det har jeg brugt, yderstoffet er Liberty Michelle, designet Michelle, tror jeg nok det hedder i hvert fald. Så er der en lille hank i her. Og det er jo sådan cirka samme princip som penalhuset og den der lille make-up taske. Så det er bare at klippe stoffet i et andet format eller mål. Men ellers er princippet det samme. Så den har jeg quiltet med sådan striber. Lodrette striber på symaskinen. Og jeg kan også vise jer, hvordan man får det her helt lige, de her striber. Det er faktisk meget nemt. Og jeg lukker den lige op, fordi jeg synes jo, at der skulle lidt ting i, for at gøre det lidt mere spændende. Så jeg syede lidt forskelligt til dem, til at putte i. Der er også nogle hårde spænder her, og en lille slikkepind til. Og så fandt jeg en idé på Pinterest til at lave sådan et lille hårbånd med en lille sløjfe i. Og jeg vil lige pakke den op og vise den frem. Ja. Så den ser sådan her ud. Ja. Og faktisk meget sjov at lave. Og meget nem at lave. Og jeg har et lille mønster, jeg selv har lavet på de her sløjfer. Som ligner faktisk lidt kaninører, så det er jo meget godt fint her til påske. Så sætter man sådan, så har man sådan en lille sløjfe. Ja. Jeg håber, de vil synes om dem. Og så derudover, så havde jeg jo en masse scrunchies på lager, som jeg har lavet tidligere for flere år siden. Der er også en tutorial her på kanalen på de her scrunchies. Så de er jo altid gode og sjove at have. Men jeg bruger dem faktisk ikke så meget selv, og jeg har ikke brugt dem her overhovedet. Så dem får de altså med i tasken her. Ja. Og så lad mig lige vise jer, hvordan den ser ud indeni os. Den her. Der har jeg så brugt noget sådan mere vandafvisende for, noget tyndere for, som ser sådan her ud, sådan ferskenfarvet. Og så har jeg så valgt at gemme sømmene her med kendte bånd, i stedet for at lave franske søm. Det kan man jo gøre, som man synes, men det synes jeg egentlig var lidt dekorativt og fint, det her. Så, jeg har selv lavet den her til mig selv en gang, også, hvor jeg så bare lavede den lidt større. Jeg synes egentlig, det er en god form til en toilettaske. Det er nemt at finde sine ting. Man kan sådan folde den ned, og så kan man se, hvad man har. Og man kan så også hænge den op på en knage, hvis man har lyst til det. Så jeg håber, de bliver glade for de ting her. I hvert fald. Jeg må se, om jeg finder noget mere på de. Det er altid sjovt med små overraskelser i sådan en gave, så let taskegave, som ellers er en lidt kedelig gave måske.
Men det var altså det, de ønskede sig. Eller også var det deres mor, der ønskede sig dem på deres vegne. Det kan også være. Ja. Så til den anden, det er de 2 tvillinger. Mine næser, de er tvillinger, så de har fødselsdag samme dag selvfølgelig. Så jeg lavede også en til den anden tvillingesøster. Og det er så det samme, jeg har puttet i. Bare lidt andet mønstre, andre mønstre og designs. Der er så også en af de her sjove scrunchies med kaninører eller sløjfe i. Så ja, den er også meget sød. I Michelle-stoffet så. Og det her stof, det hedder Betsy i grøn. Ja, også Liberty of London. Og foret her i, det er det samme som i den anden. Og der har jeg så også lavet kantebånd, gemt sømne med kantebånd. Og ja, der er det samme i, bortset fra at de her scrunchies er så i lidt nogle andre farver. Så de er alle sammen forskellige. Så kan man også kende forskel på de 2 piger, for de er nemlig enæggede tvillinger, så de ligner hinanden rigtig meget, og folk har virkelig svært ved at se forskel på dem. Så ja. Og ja, hvad har jeg mere lavet? Så har jeg også noget af det, jeg også virkelig har lavet rigtig meget af, og som jeg ikke kan få nok af. De er simpelthen så praktiske til alt muligt. Det er de her små punge. De kan bruges til makeup, de kan bruges til trusseindlæg. Men jeg bruger dem altså til strikkepinde i det her tilfælde. Og så har jeg nogle, som jeg bruger til andre ting. Jeg har både i forskellige mønstre, så bruger jeg nogle til de tynde strikkepinde, som denne her, og så har jeg en til tykke strikkepinde. Og så har jeg også et par stykker til kosmetik og andre ting. Altså der er ikke nogen grænser for, hvad man kan bruge de her til. De her punkter, de er utroligt praktiske. Og så har jeg også brugt Styleville til at kvilte. Og så har jeg brugt det samme slags kraftige bomuldsfor her indvendigt til for. Og det er igen spræstof eller self-made, og både for, lynlås og Styleville har jeg købt der. Og så har jeg så bundet en lille ruskins snor i her, og en lille træperle i, så man nemt kan bare åbne med den. Ja. Så synes de er meget fine, de her, og de er nemme og hyggelige at lave af små rester. Det er som regel bare små rester, jeg har liggende, jeg bruger til de her. Man kan jo også, hvis resterne er meget små, kan man jo lave noget, sy lapperne sammen og lave meget dekorativ lille punkt ud af det. Eller man kan lave en forskellig bagside og forside, hvis man har lyst til det. Så de er gode at have liggende også, hvis man nu har brug for at have små håndlavede gaver til jul eller til fødselsdag. Jeg kan godt lide at sætte sådan nogle i produktion. Når jeg har lavet en, så har jeg lyst til at lave nogle flere, fordi det går så hurtigt og nemt. Hvis jeg har en søndag for eksempel, hvor jeg ikke skal noget, og jeg er godt i gang, så er det som regel hurtigere at lave nogle flere af dem på samme tid, fordi så er man ligesom inde i rytmen, og så kan man lige så godt lave nogle stykker. Også for at have en gavekurv liggende et sted, så man altid lige har en gave, hvis man nu skal til fødselsdag hos en veninde. Så er det rart bare at have sådan nogle liggende. Jeg tit, så kommer det altid bag på mig,
Det der med folk har fødselsdag lige pludselig. Og så skal man finde på noget at give. Men en håndlavet ting, det er som regel det, folk altid ønsker sig af mig. Alligevel, noget jeg selv har lavet, siger de så, hvis jeg spørger. Og så er det jo, og sådan en punkt her, den kan man bare altid bruge. Den bliver folk altid glade for, fordi man går aldrig fejl med sådan en. Så ja, lav dem og gem dem, og så have dem liggende til når du skal til fødselsdag. Det er en god idé. Og så skal du heller ikke ud og bruge en masse penge. Du vil simpelthen bare bruge dine rester. Det var meget snak på en gang. Jeg er lidt op at køre i dag. Okay. Så det sidste, jeg vil vise jer, som jeg faktisk slet ikke tror, jeg har vist endnu på den her kanal, det er min berømte, det ved jeg ikke om den er, men populære toilettaske her. Sådan en halvmåneformet toilettaske, som jeg aldrig har fået lavet en tutorial på, men det er blevet efterspurgt rigtig mange gange, så det vil jeg gøre i en nær fremtid. Den er lidt mere omstændig at lave end den anden. Derfor er det, jeg ikke har vist det endnu, tror jeg. Det er nok derfor, jeg har udskudt det, og det er jo faktisk tilbage i 2020, jeg lavede den her. Og jeg har et mønster på den inde på min blog, sybloggen.dk. Ja, det har jeg så fået ændret til sybloggen. Før det hed det Elfi. Det gjorde den her kanal også. Men min stofforretning og så videre, det har jeg ikke gang i mere. Det tog simpelthen for meget af min tid fra det, jeg gerne vil. Så den her, den er quiltet i noget tyndere materiale. Quiltningen står ikke så tydeligt og flot frem, og den er også lidt slatten i forhold til, hvis jeg bruger styleville. Så det vil jeg bruge næste gang, i hvert fald. Men ellers kan jeg godt lide den her form. Rigtig god toilettaske. Og du kan finde mønstret inde på min blog, som sagt. Ja. Lad os kigge ind i, hvad jeg har inde i. Herinde i, der har jeg så noget voksdug som får. Det kan man også vælge at have i sådan noget som toilettasker og sådan noget, fordi så løber ens flydende, hvis man skulle spilde noget i den flydende væske eller noget, så løber det jo ikke ud i kufferten for eksempel. Så det er ret smart at have sådan noget fors af voksdug. Det kan godt nogle maskiner give lidt udfordringer. Min nye maskine, den er ikke særlig glad for at sy i sådan noget her, så det undgår jeg helst faktisk. Men der findes også mange andre gode alternativer selvfølgelig. Og hvis vi lige vender vrangen ud af den her, så skal jeg se, der har jeg så syet kantebånd rundt og gemt alle syningerne indvendigt med kantebånd. Så ja, det er et lidt omstændigt arbejde at lave sådan en, men i forhold til de andre. Men altså, det synes jeg også, at det fine design her, det er værd. Og jeg tror også, den vil blive så meget finere, hvis jeg bruger styleville, i stedet for det der tynde materiale, jeg har brugt dengang for mange år siden. Tænk, at det allerede er 6 år siden, jeg startede den her kanal. Det er altså vildt at tænke på. Altså, tiden den går jo bare så stærkt. Det er helt vildt. Ja. Men det, som jeg også tænkte her fremover, det er, at jeg rigtig gerne vil i gang med at sy noget sommertøj og forårstøj, sommerkjoler og så videre, og tage jer med i den proces. Det kunne jeg rigtig godt tænke mig. Udover puder og opbevaringsting og så videre, så er der rigtig mange idéer, som jeg godt kunne tænke mig
at dele med jer. Men jeg tror, at fremover på den her kanal, så bliver det en blanding af sådan nogle show and tell videoer, som den jeg laver her i dag, hvor jeg viser mine seneste projekter frem for jer. Og så bliver det også tutorials indimellem. Det tror jeg kunne være rigtig godt. Så jeg har gang i mange forskellige ting, så I skal nok ikke forvente en video hver eneste uge, men nu vil jeg godt lige have sat skub i det her igen, og jeg glæder mig til at komme i gang. Så tak fordi, at du så med i dag. Det var rigtig, rigtig hyggeligt. Så jeg håber, at du har lyst til at kigge forbi igen næste gang og sy lidt med mig. Kan du have en rigtig god dag, så ses vi snart igen. Hej hej.